sådan lidt mere miljøvenlig på året der, hva'? Og så ham Louis Armstrong ned der, det lyder af helvede til. Ja, du tæller for, når jeg siger 1, 2, 3 spil, ikke? Det var meget bedre. Yes. Undskyld mig, folkens, og alt det der tjavs. Det de herrer og damer, goddags. Hvad skal vi med røg, og hvad skal vi med flæben, når alle vil have hygge hejse på læben? Ja, hygge hejse. Ja, hygge hejse. Tillad mig lige lidt filosofi. Jeg navn er Jensen, i Vandværksvej 10. Ali, Hansen og Larsen og Nielsen. Op med humør, ja op med en pilsner. Kan du rappe, bakke, gårde? Kan du risse, misse, kat? Kan du kysse, kvige, og skal du op og lege til fat? Kan du boogie lidt med babben? Kan du række hoppen, skat? Kan du krabbe ligesom krabben, så er det op? Op på fars hat. Ikke engang en vis måneskinskonkurrence kan de klare. Hvorfor giver vi sandaler, når der ikke mere er diamanter i? Ingen diamanter. Rolig, da Michael. De bliver byttet senere. Alt går efter planen. Og den første forsendelse, den gik også efter planen. Hvorfor? Kan du boogie lidt med babben? Kan du række hoppen, skat? Kan du krabbe ligesom krabben, så er det op? Ned. Jeg ved, at man er uønsket herinde. Det er et